Technology. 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 Raise your hands, your techno hands. Bob your head if you understand that we're on a move. Nogle folk er kun glade, når de spiller computerspil. Og når de ikke spiller, tænker de på at spille og kan ikke vente med at komme til at spille. De begynder at forsømme andre dele af deres liv, forpligtelser, interesser, venner og familie. Deres tid ved computeren får nogle omkostninger, og det stresser dem. De klarer sig dårligere i skolen og har det dårligt med det. Så for at få det bedre, sidder de endnu mere ved computeren. Når deres familie beklager sig og prøver at sætte grænser for dem, kommer de op at skændes med dem.